fjerner vi kilen. I øvrigt nogle ganske udmærkede kiler, som er taljeret på midten, så de går ind og klemmer matrisen ind mod tanden. Så er de hule på undersiden, så når man klemmer den sammen, så vil den prøve at rette sig ud, så den vil altid trykke matrisebåndet ind imod tanden nede gengivet. Og der er ligesom plads til lidt gengiva, så den ikke presser papillen fuldstændig ned. Så gode kiler. Så skal vi have vores bånd ud, og hvis vi har fået lavet en god kontakt, som vi jo selvfølgelig arbejder på, så er det godt at have sådan en tang til at fjerne matrisebånd med. Man skal altid huske, at man skal ikke trække ned i tandkødet, fordi så begynder det at bløde med det samme, træk skråt op af på den her måde her. Og så har man så båndet ud, uden at det begynder at gå i stykker, og uden den store risiko for, at det begynder at bløde osv.